Vi gør opmærksom på, at efterladt bagage vil blive fjernet. Vi efterlyser ejeren af en brun Samsonite i Terminal 3. Sagde han brun Samsonite? Jamen det er jo min. Er jeg i Terminal 3? Jeg kom jo lige fra Terminal 2. Jeg ved jo ikke, hvor Terminal 3 er. Jeg er aviator. Jeg skal vide sådan nogle ting. Nej. Superman, hjælp mig. Nej. Hjælp mig. Nej. Jeg kan simpelthen ikke komme ud og flyve. Jeg er aviator. Jeg kan ikke flyve uden min bagage. Nej, jeg kan ikke lade dig flyve. Eller. Ja, du skal sgu ikke lære mig at flyve. Jeg ved alt om at flyve. Jeg vil have min bagage. Jeg kan ikke finde min bagage. Jeg kan simpelthen ikke finde min bagage. Det er så latterligt. Nu går jeg tilbage til den anden terminal. Ja, okay. Ja, nej, det er ikke rigtigt. Nej, nu stopper det. Vil du kysse med en fodboldfø med modrigtige briller? Nej, det må jeg ikke med briller på. Så kysser jeg med mig selv. Okay, jeg tror lige... jeg tror lige, jeg tager en flyvetur. Hey. Stop det en gang. Jeg skal lige spørge dig en gang her, Michael Jackson. Er det her for meget, eller er det for meget? Ej. I'm bad. Så skal jeg lige spørge dig derude. Er det for meget, eller er det for meget? I'm bad. Jeg kan ikke finde ud af, om det er for meget, eller det er for meget. Kom mit ben. Det er vildt. Hvor er det vildt. Der kan jeg ikke være med. Der kan jeg ikke være med. Hold kæft, hvor skal jeg skide, mand. Hvor skal jeg skide. Kan du se, hvor skal jeg skide? Er der sindssygt, hvor skal jeg skide? Er der nogen, der har set et toilet? Jeg skal have et toilet nu. Er der nogen, der kan se, at jeg små mig ind i lort? Hvor er der bare lort. Jeg er ligeglad med skide Samsonite. Ved du, hvor min Samsonite er? Mand, jeg vil skide på. Jeg vil skide på din Samsonite. Jeg vil simpelthen ikke skide på min Samsonite. Jeg skal simpelthen bare skide, mand. Jeg vil simpelthen skide meget. Så gå der ud på toilettet, mand. Det kan jeg jo ikke, mand. Jeg mangler et lokum, ikke? Jeg skider kun på 5-stjernede lokummer. 5-stjernede lokummer, 5-stjernede hoteller, 5-stjernede kroppe. Er du med? Lad os flyve hjem til dig og skide. Kom nu. Okay. Så flyver vi. Så flyver vi. Kom. Kom. Så flyver vi. Kom nu. Jeg æder dig skide. Sindssygt, jeg skal skide. Det bliver sort. Det bliver helt fucking sort. Det bliver stort. Det bliver stort. Mega stort. Den 25. august. Den 25. august. Klokken 9.30. Klokken 9.30. På lange linje. På lange linje. Og du kommer. Ja, du gør så. Senest. Kan du forstå det? 9.30. Er du med? Er du en lille Svend? Er du en lille Svend? Ja, godt så. Godt så. En lille lyd af.